Reports Dansk Retursystem hjælpevideo. Vi starter med at logge ind. Bruger det samme aftalenummer, brugernavn, vi bruger til at logge ind på Economics. Når vi er kommet ind på Reports, går vi over under værktøjer og vælger brancherapporter og trykker start under Dansk Retursystem. Først vælger vi en transkode, indtaster vores udbydernummer og vælger en rapporteringsperiode. Over til højre vælger vi, hvilke varegrupper der skal med i rapporten. I det her tilfælde er det E, G og P. Herefter trykker vi send. Reports synkroniserer nu med Economics og henter alle data. Afhængig af mængden af data kan synkroniseringstiden variere. Så klikker vi på det lille ikon her, og nede i hjørnet ligger vores CSV-fil klar. Hvis vi vil gerne ændre CSV-filen til en Excel-fil, markerer vi hele kolonne A, vælger data, tekst til kolonnen, vælger afgræns, næste, komma, fjerner tabulering og vælger enkelt. Går vi videre til næste og trykker udfør. Herefter har vi vores færdige rapport i Excel lige til at sende afsted til Dansk Retursystem.